Jeg deltog først i 2006 i Politikens Hus inde i København til et første DM, jeg lige pludselig fik nys om og tænkte, det kunne være sjovt at prøve at være med til det. Så startede for mig med at vinde det hele derinde, selvfølgelig. Setupet derinde, det var rimelig presset. Altså, det var 512 mennesker, der skulle køres igennem inden for en 10-12 timer. Man mødte op, stod ved siden af hinanden i sådan nogle gamle pots med stik ud, hvor man skulle stå, og du kunne ikke stå for langt væk fra skærmen. Og man stod ved siden af sin makker. Han har stået 3 cm ved siden af. Man kunne næsten lugte, hvad folk har fået til frokost. Det startede for mig tilbage i 08, hvor jeg egentlig bare havde siddet derhjemme og spillet med min storebror. Og så fandt jeg så en turnering i Danmark, der hed DM i FIFA. Og der måtte jeg plage min far om at tilmelde mig, men han gad ikke rigtig betale de 120 kroner. Så jeg måtte lige gøre rent derhjemme for at deltage. Og så stillede jeg så op som 13-årig dengang og kom faktisk helt i kvartfinalen. Dengang kiggede man jo på gamer og specielt FIFA som tykke drenge, der sad derhjemme og spiste alt for meget pizza og drak en masse cola, og det var ligesom det. Så der var ikke noget at komme efter. Medieopbakning og sponsorer, det turde de ikke røre ved. Så heldigvis så fik man nogle sider, for eksempel sportsgaming.dk. Sportsgaming, det var dem, der kom ind på scenen stort set samtidig som mig. De var ligesom nogen, der skabte noget mere struktur, og det ikke bare var EA Sports, der afholdt DM en gang om året, men de sådan rent faktisk gik ud og fandt nogle eksterne partnere, som havde lyst til at gå ind i FIFA, og så kom det her, hvor det foregik ud i for eksempel en Bilka, eller jeg spillede på Train i Aarhus også. Og så jo mere de kom ind over og ligesom gjorde det professionelt, jamen, så kunne omverdenen begynde at se, okay, der er faktisk et publikum for det her. Det største, der er sket for hjemme, det var, at vi fik en verdensmester, der er Arke August Rosenmeier. Han tog over og vandt i Brasilien. Det eksploderede der, og der kulminerede det ligesom fra 2014. Ikke? Og der begyndte folk virkelig for øjnene op, så det var så småt begyndt, men det er klart, efter hans sejr til VM, så blev det pludselig meget interessant. Ikke? Her der kom der altså en ind, der havde deltaget, der havde vundet $100.000. Han skulle til Ballon d'Or og møde Ronaldo og Messi og alle drengene dernede til selve eventet. Ikke? Så det tog det ligesom til the next level derfra. Ikke? Det, der er kommet en e-superliga, det gør, at vi kan få lov til at have opmærksomhed på dansk FIFA. Det kommer ud til et bredere publikum, og nu kommer til at se alle dem, som har brugt de sidste 4-5 år af deres liv på og forsøge at gøre noget ud af det her og gøre det mere professionelt. Altså, vi legede med tanken for sjov allerede dengang. Man kunne lave en turnering og få nogle af Superliga-holdene med, men det var bare så fjernt, fordi det var ikke nogen, der interesserede sig så meget for FIFA dengang, og man tænkte, det kommer ikke rigtigt til at ske. Ja. Rent økonomisk kan du slet ikke sammenligne ting. Altså. Dengang jeg vandt DM første gang i 6, der fik man 10.000. Men at gå ind nu med 365.000 præmiesum bare kun her. Og så er der selvfølgelig aftalerne med klubberne individuelt. Vi havde ikke nogen aftale med nogen klubber der. Vi havde en organisation, lad os sige FIFA.dk, der stod for det. Og så fik du en trøje på, og så havde du stået der FIFA.dk på, så kunne andre se til det her event. Okay, ham er han rimelig god til FIFA, han er sponsoreret, men det var ikke fordi, de kom og gav dig nogle penge eller noget som helst. Du kunne måske få en sodavand eller et ekstra stykke pizza, hvis du kendte ham, der stod deroppe. Men nu har de jo aftaler med klubberne rent privat. Og August Rosenmeier, han har Red Bull som privatsponsor. Altså, det er jo en helt anden verden. Ja, det er altså nogle gavede herrer, der skal op og spille på scenen bag os lige om et øjeblik. Jul, du var selv med i de meget spæde stadier af sportsgaming. Hvad tænkte I dengang, I startede det? Jamen, vi tænkte, hold da op, var det her DM hyggeligt? Skal vi ikke ses noget oftere? Spiser fordi mere pizza? Vi sås virkelig en gang om året, og det synes vi bare ikke var nok. Så vi tænkte, lad os gå ud og se, om vi ikke kan finde nogle sponsorer og få lavet nogle turneringer. Vi var så heldige, at EA gik ind og støttede os med de her forfærdelige standarder, som Dennis også snakker om. Og så gik det sådan lidt bedre og bedre. Og så lige pludselig er der altså næsten turneringer hver weekend og store pengepræmier. Den første turnering, sådan rigtig store, vi havde, det var, at man kunne kvalificere sig til det uofficielle VM i Frankrig. Altså en tur, som samlet set ville komme til at koste måske 7.000. Og det fik vi lige skrabet sammen til, at vi kunne komme afsted og tage ned og dække det også. En turnering, som August han vandt 3 år senere. Han var der med 3 år i træk og vandt den så en af dem. Og jeg tror helt sikkert, at det her stærke community, som egentlig er i Danmark, det har været med til at skabe det her på en eller anden måde. Fordi der er bare, vi ser det også
ser, hvordan spillerne sidder herude og hygger og bliver her efter kampene. Det er et mega stærkt community, og det er noget, der har fået mit hjerte til at virkelig blive det her. For jeg har aldrig spillet FIFA selv. Jeg er ikke særlig god i det her spil. Men det at se de her spillere og snakke med dem, mødes med dem og sådan noget lignende, det er så fantastisk, at jeg gerne vil bruge al min fritid på det. Ja, og nu kulminerer det jo altså i det her show i Forum i København. Der er plads til over 1000 mennesker. Det er, vi har den her store scene bag os, to studier, der sender. Altså, vi går op i det. Hvad er det, der er det største ved, at vi fra den Bilka i Tils-turnering, du altid selv refererer til for sjov, og så til det her, hvad er det største skridt her? Jamen, det bliver det her professionelle. Vi snakker også om det, mig og Jakob, når vi har været ude at sende. Der står altså mig og Jakob og en computer. Og så står der nogle kameraer rundt omkring, og så sidder vi selv og styrer alt det her. Herude der sidder der 30 mand, der sidder og hjælper os til, at vi får alt det her til at fungere. Der kommer nogen, der putter sminke på os og sådan lignende. Og det er altså noget, der bare er sket inden for det sidste stykke tid, fordi der er nogen, der har tænkt, det her, de gør, det er fandme fedt. Lad os få bygget det op og lave det professionelt. Og så kommer spillerne og bygger det endnu mere professionelt op, og det skaber bare nogle stærkere spillere, især når de kommer ud til de her events. I Sverige har de for eksempel ikke det her community. De har ikke de her turneringer. Det vil sige, vi som nation kan gå ind og være stærkere, fordi folk er vant til at sidde på en scene. De er vant til, at der er kamera på dem. De er vant til, at der er pres, og de er vant til, at der er store turneringer med pengepræmier. Og det tror jeg helt sikkert, at det her sportsgaming community, FIFA-community i Danmark har været med til at skabe. Og du har jo været selv med ude til mange turneringer og mødt mange internationale FIFA-spillere. Er de misundelige på det miljø, vi har i Danmark? Det er de i hvert fald. Altså, vi snakker også nogle gange med nogle af de her, som faktisk gerne vil lave turneringer i for eksempel Sverige, og de har overhovedet ikke nogen som helst, der gider at støtte dem. Jeg var oppe og lave en turnering op i noget, der hedder Nordic Champion, hvor de sagde, det er 200 dage siden, der har været en turnering i Sverige sidst, hvor man tænkte, jeg var til en sidste weekend hjemme i Danmark. Jeg har sgu sove 5 gange siden. Lige præcis. Og det viser også bare, at det danske community har bare støttet det fra dag 1. Og det kræver det også, ligesom at spillerne kommer ud af bussen og deltager til de her turneringer. Det er ikke sjovt at planlægge en turnering, hvor der er plads til 128, så kommer der 12 ned fra hjørnet, som kommer og siger, men vi har da godt lige ved den her Kasper, og så bare. Nej, det kræver ligesom, at der kommer 128 spillere, så der også kan være pengepræmier, og så der kan være hygge, og der kan være folk, der sidder bagefter og ser alle de her ting, og der kan være folk på nettet, fordi så kommer de her sponsorer også, som gider at hjælpe os, så det er jo helt fantastisk for os, når vi lægger så meget tid i det, at de så også ligesom kommer ud og siger, at det er fandme godt det her, det skal støttes. Og her må også en opfordring jo altså til alle, der sidder derude og kunne have lyst til at være en del af altså det danske FIFA-community, som kun bliver stærkere.